rupam dhruvam kritam yadekam atman. Utpati siti laya heta vasya kalpa. Sattvadya prakriti gunaya ikshaya san. Yad rupam dhruvam akritam yad ekam atman. Na datkatam uhare datasya vatma. Utpati stiti laya hetavo asya kalpa. Utpati stiti laya hetavo asya kalpa. Sattvadya prakriti gunaya rikshaya san. Sattvadya prakriti gunaya rikshaya san. Yad rupam dhruvam akritam yad ekam atman. Yad rupam dhruvam akritam yad ekam atman. Nana datkatam uha veda tasya vatma. Nana datkatam uha veda tasya vatma. Utpati stiti laya heta vasya kalpa. Sattvadya prakriti gunaya ikshaya san. Yad rupam dhruvam akritam yad ekam atman. Nana datkatam uhare datasya vatma. Utpati. Utpati. Er skabelsen. Er skabelsen. Stiti. Stiti. Opretholdelse. Opretholdelse. Laya. Laya. Og opløsning. Og opløsning. Etavaha. Etavaha. De oprindelige årsager. Asha, asha, af denne materielle verden, af denne materielle verden, kalpa, kalpa, i stand til at handle, i stand til at handle, sattva adya, sattva adya, anført af sattva guna, anført af sattva guna, prakriti guna, prakriti guna, den materielle naturs kvaliteter, den materielle naturs kvaliteter, yat, yat, af hvem, af hvem, Ikshaya, Ikshaya, af blikket, af blikket, Asan, Asan, liv, liv, Yad Rupam, Yad Rupam, af hvem, formen af hvem, Dhruvam, Dhruvam, ubegrænset, ubegrænset, Akritam, Akritam, ikke skabt, ikke skabt, Yad, Yad, som, som, Ekam, Ekam, en, en, Atman, Atman, i ham selv, i ham selv, Nana, Nana, forskellige måder, forskellige måder, Adat, Adat, har manifesteret, har manifesteret, Tam, Tam, hvordan, hvordan, Uha, Uha, afgjort, afgjort, Veda, Veda, kan forstå, kan forstå, Asya, Asya, hans, hans, Vatma, Vatma, vej, vej. Oversættelse. Ved hjælp af sit blik sætter guddommens højeste personlighed, den materielle naturs kvaliteter, i stand til at fungere som årsagerne til universel skabelse, opretholdelse og udslettelse. Den højeste sjæl er ubegrænset og uden begyndelse, og selvom han er én, har han manifesteret sig selv i mange former. Hvordan kan menneskesamfundet forstå den højestes handlemåde? Forklaring. Fra den vediske litteratur lærer vi, at når den højeste herre kaster sit blik, så aikshata, over den materielle energi, bliver den materielle naturs tre kvaliteter manifesteret og skabe materiel variation. Før han kaster sit blik på den materielle energi, er der ingen mulighed for, at skabelsen, opretholdelsen og udslettelsen af den materielle verden kan finde sted. Herren eksisterede før skabelsen, og derfor er han evig og uforanderlig.
Hvordan er det da muligt, at noget menneske, uanset hvor stor en videnskabsmand eller filosof han måtte være, kan forstå guddommens højeste personlighed, kan forstå, hvordan guddommens højeste personlighed handler. De følgende citater fra Chaitanya Bhagavats Adi Kanta 1.48.52 og 1.58.69 fortæller om Herren Anantas herligheder. Ki Brahma, Ki Shiva, Ki Sanakadi Kumara, Vyasa Shukanara Dadi Bhaktanama Yandra, Herren Brahma, Herren Shiva, de fire Kumara, Sanaka, Sanatana, Sanandana, Sanakumara, Vyasadev, Shukadev, Goswami og Narada er alle rene hengivende Herrens evige tjenere. Sabada Buddhita Sri Ananda Mahashaya, Sahasravadana Prabhu Bhakti Rasa Maya, Herren Sri Ananda tilbedes af alle de ubesmittede hengivende, som nævnes ovenfor. Han har tusinder af hætter og reservoirer af alt hengivende tjeneste. Adi Deva Mahayogi Isvara Vaishnava, Mahimara Anta Indra Najane Shabha, Herren Ananta, den oprindelige person, er den store mystiske behersker. På samme tid er han Guds tjener, en Vaishnava. Eftersom det ikke er nogen ende på hans herligheder, kan ingen forstå ham til fulde. Sevana Shunila Ebeshuna Takurala Atma Dandrayena Mate Vaisena Patala. Jeg har allerede fortalt om hans tjeneste til Herren. Hør nu, hvordan den selvtilstrækkelige Anantadev eksisterer i det lavere planetsystem Patala. Srinadada Kushani Tumburu Kari Sange Seye Asha Gaina Brahmastani Shloka Vande. Når det er muligt at bære sit strenge instrument, tumburuen, på sine skuldre, forherlig altid Herren Ananta. Når det er muligt at fatte mange transcendentale vers til Herrens pris. Shristi Stiti Pralaya Satvadi Yata Guna Yandra Dristi Bhatte Haya Yaya Puna Puna. Udelukkende på grund af Herren Anantas blik vekselvirker naturens tre materielle kvaliteter og frembringer skabelse, opretholdelse og udslettelse. Disse naturens kvaliteter opstår igen og igen. Adi Tia Rupa Satya Anadi Mahatva Tathabi Ananda Haya Kei Buddhise Tatva. Herren forhærdig som en uds sidenstykke og som den højeste sandhed, der ikke har nogen begyndelse. Derfor kaldes han Ananda det ubegrænset. Hvem kan forstå ham? Shuddha Sattva Murti Prabhu Darina Karunaya Yevigrahe Sabara Prakasha Sulilaya. Hans form er fuldstændig åndelig, og han manifesterer den alene gennem sin nåde. Alle aktiviteterne i den materielle verden bliver udelukkende udført i hans form. Yannara Taranga Shiki Singha Mahavali Nidya Dhyana Manurande Hana Kutuhali. Han er meget kraftfuld og altid parat til at glæde sine personlige omgangsfælder og hengivende. Yenanda Namera Shravana Sankirtane Yete Mate Kene Nahi Bole Yete Jane Ashesha Janmera Bandha Chinda Shikshane Ataiva Vaisnavana Chari Kabutane. Hvis vi blot prøver at engagere os i den fælles lovprisning af Herren Anantadevs herligheder, vil de snavsede ting i vores hjerter, der er blevet ophobet gennem mange fødsler, vil det samme blive vasket bort. Derfor går en Vaishnava aldrig glip af en mulighed for at forherlige Anantadev. Shesa Vai Sansarera Gati Nahiyara Anantera Name Samajivera Udara. Herren Anantadev er kendt som Shesha, den ubegrænsede afslutning, fordi han gør en ende på vores vandring gennem denne materielle verden. Blot ved at lovprise hans herlighed kan alle blive befriet. Ananta Prithivi Giri Samudra Sahite Ye Prabhu Darina Giri Palana Kahite. På sit hoved holder Ananta Devi hele universet med dets millioner af planeter, der indeholder enorme oceaner og bjerge. Sahasra Panara Ega Pana Bindu Yena Ananta Vikramana Dhyanena Ajihena. Han er så stor og kraftfuld, at det univers hviler på en af hans hætter, akkurat som en dråbe vand. Han ved ikke, hvor det er. Sahasravandane Krishna Yasa Nirantara Gayate Achena Adideva Mahayidara. Mens Ananta det bærer universet på en af sine hætter, lovpriser han Krishnas herligheder med hver sine tusinder af munde.
Gayena ananda shri asira nahi anta Jaya banga nahi karo donhi bala vanta. Selvom han er lovprist Herren Krishnas herligheder i ualmindelige tider, er han endnu ikke nået til himlen. Adya piha shesha deva sahasra shimukhe Gayena chaitanya yashe antanahi deke. Op til den dag, i dag, fortsætter han at Herren Ananta med at lovprise Sri Chaitanya Mahaprabhus herligheder. Og alligevel finder han ikke nogen ende på dem. Så. Lad os bare igen. Udpati stidilaya hetavo shakalpa satvadaya praklitikuna yat ikshayasan Yat rupam dhruvam akritam yat ekam atman nadadat katam uhaveda tashavatma. Ved hjælp sit blik sætter guddommens højeste personlighed den materielle naturs kvaliteter i stand til at fungere som årsagen til universel skabelse, opretholdelse og udslettelse. Den højeste sjæl er ubegrænset uden begyndelse, og selvom han er én, har han manifesteret sig selv i mange former. Hvordan kan menneskesamfundet forstå den højestes handlemåde? Om man gerne vil til mig om det her, genandre nasalab, ja, jaksun militam jener, tas mig shri uluhi namaha. Nu kam karo til vajja lam pandum langa etikrim yat kriba tada ham vandes urum dinatainam. Namo om Vishnu Padaya Krishna Vestaya Bhutale Svimhatsa Bhaktivedanda Swami Sanamni Namaste Sarasvati Devam Gaurani Prachayani Vachesha Sunyavati Vastityade Den her lange passage vil jeg læse her fra Chaitanya Bhagavat. Jeg kender ikke lige sammenhængen. Jeg har ikke læst Chaitanya Bhagavat, eller jeg har kun læst den. Jeg læste nogle kapitler her, der, men aldrig læst den i sådan fulde udstrækning. Så jeg kan ikke lige placere passagen i sammenhæng. Men der er en tilsvarende passage i Chaitanya Charitamrita, 5. kapitel af Adi Lila. Handler om Nityanandas herligheder, og i det kapitel beskrives det, hvordan at Krishna er den oprindelige årsag. Isvara Parama Krishna Sachit Ananda Vigraha Nadi Adya Govinda Sarva Karana Karana. At Krishna han er Sarva Karana Karana. Krishna er den årsagsløse årsag blandt alle andre årsager. Alting. Og fra Krishna udgår alting, men han selv kommer ikke fra noget. Han har ingen, han er ingen årsag, men alt udgår fra ham, inklusive alle andre ekspansioner af guddommens personligheder, og divaer, og åndelig verden, og materiel verden, og tiden udgår fra ham, og rum udgår fra ham, og alt udgår fra Krishna. Og der beskrives det til Chaitanya Charitamrita, hvordan at efter Krishna, der er hans første manifestation, eller første ekspansion, er Sri Balaram. Og det kapitel fortæller, hvordan at Nityananda er ikke forskellig fra Balaram. Det er Balaram. Chaitanya er Krishna selv. Nityananda er Balaram selv. Og man går det. Satyasutra Højlo. Er nogen, der kan det være? Ikke? Du kan ikke. Nå, jeg skal mig. Er det Nathandas Takos Hari Hari Bifali Jamla Gunayna? Hvor at han skriver om, hvordan at Krishna kom som Chaitanya, og hvordan Balaram, han kom som Nitai.
Så i 5. kapitel af Chaitanya Charitamrita beskrives det om herren Nityananda. Og for virkelig at forstå Nityananda, så gennemgår Krishnas Kaviraj de forskellige, altså Balaram, og hvordan Balaram ekspanderer sig. De mange guddoms personligheder kommer fra Balaram. Den ene ekspansion efter den anden ekspansion efter den tredje ekspansion. Indtil vi kommer til Mahavishnu, som er ham, der skaber de materielle universer, og for ham ekspanderer Garbhodakasa Vishnu, og for Garbhodakasa Vishnu, som er som arbejder ind i hvert univers. Mahavishnu er uden for universerne, og universerne kommer fra ham, og Garbhodakasa Vishnu, han eller Mahavishnu ekspanderer sig som Garbhodakasa Vishnu og placerer sig ind i hvert univers, og han manifesterer universets mangfoldighed og Brahma og de forskellige planeter og så videre. Og derefter ekspanderer han sig videre som Kshirdakasa Vishnu, oversjælen i hjertet på alle levende væsener og i hver eneste atomisk partikel.